Jes Thor, først og fremmest velkommen til København og velkommen til FC København. Du har ikke været voldsomt længe, 2 år i Belgien og endnu kortere i Genk, 5-6 uger. Hvorfor København nu? Jamen jeg tror, uden at tøve alt for meget, så tror jeg, at da den første interesse forespørgsel kommer, jamen der har jeg jo et eller andet sted et sug i maven og tænker, det er noget, jeg skal høre mere til. For mig er det her brand, navnet FCK, stoltheden og ambitionerne, det matchede meget godt mine ambitioner. Og det gjorde, at vi hørte lidt mere til det. Min manager tog de snakker der var, mens jeg havde fokus på det. Jeg skulle nemlig sørge for at vinde med Genk. Og jamen, her de sidste dages tid, jamen, der er det så blevet mere konkret. Og jeg er både glad, ydmyg og stolt over at få lov at stå her i dag. Og for mig er det en kæmpe chance, som jeg ikke kunne sige nej til, og som jeg glæder mig helt vildt til. Og det må så også betyde, uden at jeg lægger alt for mange ord i munden på dig, at FCK-jobbet rangerer forholdsvis højt hos dig, fordi det er jo trods alt noget andet, end at rive familie og så videre op med rode og flytte til Belgien, og så pludselig være tilbage i Danmark igen. Nå, men det er klart. Altså, der er også noget familiært i de her ting, men for mig handler det også omkring de her ambitioner. Altså det her med at spille i en stor klub, en skandinavisk stor klub, en klub, der gerne vil matches op mod de bedste i Europa, et hold, der skal vinde titler, et hold, der skal spille i Europa helst hver år, sådan noget. Jamen det matcher mine ambitioner, og derfor valgte jeg at sige, jamen det er en chance, jeg får nu, som jeg skal gribe, og jeg var slet ikke i tvivl om min familie, og jeg var slet ikke i tvivl om, at FC København generelt, jamen det er et rigtig godt match med os, og derfor valgte vi også at sige ja. Jeg tror selv, du sagde heroppe på pressemødet, at det er nogle store sko, du fylder ud. Det er jo nogle ambitioner og også nogle præstationer, som du jo et eller andet sted skal gøre endnu bedre end Ståle Solbakken. Kan du det? Nå, men jeg tror, vi skal have den største respekt for det, der er lavet. Den historik, der er bygget op over de seneste år med fantastiske resultater. Og det kan jeg jo kun ikke anerkende til, det tror jeg, alle gør. Det er der jo ikke nogen, der stiller spørgsmålstegn ved. Nu er det sådan, at nu er der truffet nogle valg fra bestyrelsens side, og for mig handler det om at kigge fremad og starte en ny ære. Ikke hvad der er sket, fordi jeg kan ikke komme til at vil ikke gøre det samme som Ståle. Jeg skal jo prøve at gøre mit eget, og derfor skal der starte en ny ære i dag. Og det skal jo starte med at vise noget på banen, og der, den vej igennem skabe resultater med at begejstre vores fantastiske fans, få livet tilbage på tribunerne, og forhåbentlig snart de kan være tilbage, få spillertruppen, få den udviklet, både den enkelte, men også spillerne, og det er jo det, der er mit mål, mere end at kigge tilbage på, jeg skal sammenligne med forgængeren. Det er ikke sådan, jeg arbejder. Du har jo spillet under Ståle i HamKam. Hvad har han lært dig? Har han i virkeligheden været med til at ruste dig til det job, du får nu? Nå, men det er jo ikke nogen hemmelighed, Ståle. Jeg har jo et eller andet sted et specielt forhold. Vi havde et halvt år sammen i Norge og har holdt kontakt med lige, som man jo kan, når man er træner på en vis måde. Men det handler ikke for mig om personligt, hvad jeg har sammen med Ståle. For mig handler det om, at nu står jeg i et nyt job. At Ståle har været forgængeren her, jamen, det er jo sådan, det er nogle gange i fodbold. For mig handler det om, hvad der sker fremadrettet, og så holder jeg mit personlige lidt ved siden af, hvad der sker her i forhold til det professionelle liv. Der har været meget snak siden Ståle stoppede om kronologi og timing og så videre i alt det her. Han nåede jo at få en trup på plads, og nu ansætter man så en træner og efterfølgende så en sportslig leder. Hvad tænker du om den rolle, du får der sådan midt mellem det? Nå, men jeg tænker jo, at jeg er træner. Og jeg ser mig selv som Superliga-træner, som cheftræner i FCK. Jeg ser ikke mig selv som manager. Det har jeg også sagt til bestyrelsen med det samme. Den rolle ser jeg mig ikke i. Den ser jeg ikke, jeg har kompetencerne til. Jeg skal have mit fokus der, hvor jeg er god. Det er ude på banen og sammen med spillerne. Hvad der i øvrigt kommer til at ske rent organisatorisk, det er et bestyrelsesanliggende. Det vil jeg ikke kommentere på og vil ikke blande mig i. Men for mig handler det om at få lavet de justeringer, der skal til, og så skal vi se det rigtige udtryk fremadrettet med FCK i forhold til min måde at gøre tingene på, og ikke hvad der er og har gjort tidligere. Når du overvejer sådan et job her, hvor meget kigger du så på, hvad det er for en trup, du kommer til at arbejde med, og hvad tænker du om den trup, der er i FC København lige nu? Og først og fremmest handler det for mig om projektet. Hvad er det for et projekt, der bliver lagt frem? Er det et, jeg kan se mig i? Er det et, jeg kan se, vi kan udvikle sammen? Og det var jeg slet ikke i tvivl om, det var. Så begynder man sådan mere at gå lidt mere i detaljen, spillere, materiale, muligheder.
Og en træner med respekt for sig selv skal jo give sig selv lidt tid for lige, og en ting er at se dem på fjernsyn eller på stadion eller som modstander, når andet er for lov at arbejde med dem i dagligdagen, og der skal de have mulighed for at shine på bedst mulig vis, og jeg skal mulighed for at få det bedste ud af dem. Og så må vi jo tage det fra dag til dag, fra transfervindue til transfer, om der skal laves nogle justeringer, men umiddelbart er mit fokus 100% på den trup, der er, den synes jeg er rigtig spændende, og den skal vi nok få en masse godt ud af. Du har været FC Midtjylland-træner i 3 år, fra 15 til 18. Og i den periode også snuppet et mesterskab fra FC København. Og det er vel FCK og Midtjylland, der for tiden slås om tronen i dansk fodbold. Det var vi også inde på lidt her på pressemødet. Hvad tænker du om, at det er dem, du skal bokse med? Nå, men det har jeg jo ikke lagt skjul på. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Jeg havde 3 rigtig gode år i Midtjylland. Det var med til at udvikle mig, og vi udviklede en masse ting sammen og endte jo med et dansk mesterskab. Det var stort, så selvfølgelig har det en betydning for mig. Men igen, den her verden, den går hurtigt. Nu har jeg været et par år i Belgien, har fået en masse erfaring og hår på brystet, har leveret nogle gode resultater der, har fået endnu mere erfaring, både internationalt, men også nationalt. Så jeg føler, at jeg er rustet til det her. Så er det ikke så meget, om det er en kamp mod Midtjylland, eller mod Brøndby, eller hvad det ellers hedder, men mere fokus på FCK og deres udvikling. Jeg tror, vi skal have fokus på os selv. Det er det, vi har været for så stærke for til tidligere, at have fokus på os selv og vores udvikling. Ikke så meget, hvem er det, vi kæmper mod. Lige nu kæmper vi med os selv, og det tror jeg er det vigtigste, vi skal rette op på. I og med, at du ikke har været i gang særlig længe, så er der selvfølgelig fokus for processen og forløbet og alt det der. Og det har selvfølgelig været et specielt forløb. Kan du sige lidt om, hvordan det har været for dig at stå i at skulle gøre det, du har gjort? Nå, men jeg føler det med Genk nu. Det er jo ikke nogen hemmelighed. Jeg blev taget rigtig godt imod. Det var en fantastisk klub, en familieklub, et spændende materiale, der havde det. Klart, de blev mester for 1,5 år siden, solgte ud af, nu siger jeg, halvdelen af startelverne, og er i gang med at bygge noget nyt, ungt op, og det synes jeg var et spændende projekt. Men sådan er det jo i fodboldverden. Nogle gange der opstår der nogle muligheder, som man er nødt til at forfølge, og der er man jo nogle gange i fodboldverden sig selv nærmest og skal kigge på, hvad er bedst for ens egen udvikling. Jeg har respekt og stor sympati for Genk, og det vil jeg altid have. Men lige nu er mit fokus 100% på FCK. Jeg har været på 10'erne i dag. Arbejdsdagen er allerede i gang, så jeg kan ikke dvæle alt for meget ved fortiden, men have fokus på det, der skal ske fremadrettet. Kvæg, at du ikke har været i gang så længe, og også de coronatider, vi er i nu, så er der selvfølgelig fokus på økonomien i det her også for FC København. Også kvæg, at du var fri på markedet for ikke så længe siden. Kan du fortælle, om det er den der frikøbsklausul, du havde dernede, vi har hørt om, eller det er det faktum, at du ikke har været der så længe, der gør, at der bliver effektueret, kan man sige? Det ved jeg ikke, hvad jeg skal svare på der. Jeg forstår ikke helt spørgsmålet, men det jeg kan sige, det er, at for mig handler det ikke om noget med økonomi og frikøbsklausul eller noget andet. For mig handler det om det her projekt, jeg kunne se mig selv i. Hvis man kan se sig selv i et projekt, jamen, så skal man nok få tingene til at lykkes. Alle de her forhandlingsting og så videre, jamen, det er jo min agent. Han er ligesom sammen med FCK og Genk, der kommer til at tage sig de ting, hvis matchet er der, og hvis man synes, det er interessant. Og det var jeg jo ikke en del af i starten, men pludselig så blev det jo mere aktuelt, og så er det klart, så bliver man involveret i det, noget, du kan se dig selv i, og det kunne jeg. Og så er det noget, vi ser, om vi kan få til at lykkes, og det kunne vi så i går, så det var fint. Så det var i går, det faldt på plads? Ja, det var det. Det var så lidt.